Slik eller kager? Slik. Du har en sød tand. Ja. Skik eller sol? Skik. Bøger eller computer? Computer. Læser du nogensinde? Ja, det ved så meget. Du læser meget? Ja. Jakkesæt eller joggingdragt? Utrolig lang jogging. Det skulle du have taget på i aften, altså. Når jeg går i joggingdragt i weekenden rundt omkring, så er der ikke et øje, der kender. Når jeg har det entertainertøj på, så siger jeg hej. Men du går i joggingtøj, ja, altså. Nå, det gør du. Okay. Ligesom Anja. Ja. Du gør det hele tiden. Hvorfor går hun egentlig ikke i jakkesæt? Stegt flæsk eller kok og vand? Stegt flæsk. Danske film eller amerikanske actionfilm? Ja, der må du sgu sige amerikanske action. Det siger du trods alt. Ja, okay. Så er vi færdige med den lille deler, og så, jeg ved ikke om det bliver mere alvorligt end som så, men lad mig så spørge, hvornår græd du sidst? Det tror jeg, du var i går, men jeg ikke har huske hvorfor. Jeg er et tudefjæs. Men bliver du, altså, jeg så en Lassie-film for mange år siden. I sort-hvid, som man havde puttet farver på med Elizabeth Taylor. Og Lassie bliver kørt ned, og så kommer mine børnebørn ind og siger, farfar, hvad sidder du og græder for? Jeg tænker, han er eddermame lækker, hvis han får et psykolog. Det er helt godnat. En Lassie-film. Kun græd, fordi det er kedeligt, kan man sige. Vi har været lidt omkring det der allerede med vekseleffekten mellem at være et følsomt menneske og være en benhård leder. Og det mener du ikke nødvendigvis, der altså. Nej, jeg tror, at det er utrolig vigtigt, som jeg sagde. Og jeg kan sidde og se en film, og hvis det er noget, jeg synes, der er sørgeligt eller meget glædeligt, jeg kan ikke tåle at se det danske flag op, jeg kan ikke tåle nationalsang, så tuder jeg. Der er ikke nogen, der har med flag eller noget. Altså, jeg synes, det er så skægt en gang, når man læser den der hårde forretningsmand. Ja. Men det kan jeg også godt være. Ja, det kan du godt jo, ikke? Jo, hvis der er uretfærdighed, hvis der er løgn eller tidsnæmning, jeg kan tilgive fejl. Jeg kan ikke tilgive folk, der er løgnagtige, og så har en anden dagsorden end den, som kollektivet egentlig skal have. Men vil du ikke give mig ret i, at man af og til har brug for noget kynisme i forhold til at være en succesfuld både erhvervslivet og forretningslivet? Det er også rent forretningsmæssigt. Jeg har ikke noget at holde foredrag for 1000 mennesker, så det er bare meget pænt. Men jeg kan ikke holde en familie til. Så er der kaos. Det er det, hvis der går flag op. To ting, det går slet ikke. Flemming, sport har altid været en vigtig del af dit liv. Mm. Din far var en ihærdig, jeg ved ikke om han var en talentfuld, men han var en ihærdig cykelrytter. Ja, han var jo talentfuld. Han har været for 2 olympiader, 48, 52 og Danmarksmester i 1949. Ja. Og var på landsholdet, som det hed dengang, kørt fredsløbet. Den, der kørte fredsløbet, det hed Pau på din og Sjerre flest gange. Så han var en dygtig sportsmand, ja. Hvordan var det med lille Flemming? Så han op til sin cykelrytterfar? Ja, det gjorde han. Vi havde utrolig unge forældre, og derfor havde vi kan man sige, min mor var 17, og min far var 19, da jeg kom til verden. Ja. Og der lyder jeg lidt. Min mor var faktisk kun 16, men 24 dage efter blev det lyder bedre. Så du havde et meget tæt forhold til dine forældre, fordi de var så unge? Ja. Begyndte du så selv at cykle? Eller? Ja, jeg begyndte at cykle, men jeg var for ung til at være med. Så startede jeg fodbold, jeg boede tæt med Skorshoved i Tyskland. Og så startede jeg badminton, tennis, og jeg spillede alt. Jeg spillede dengang vi var gode i Skorshoved i 50'erne, og der havde de der store tilsider, og så kom jeg på første holdet i Skorshoved og spillede 130 kampe. Var du talent, eller? Jeg var kæmpe talent. Jeg har faktisk, tro det eller ej, prøvetrænet i Hamburg Sportsvejen med Uwe Seeler. Tro det eller ej. Okay. En dag. Hvor var du placeret på banen, og hvilken type spiller var du? Jeg spillede det, der hed center forward i gang. Ja.
Jeg havde også, altså jeg blev hurtigere i helvede. Jeg var nemt tænkt til bolden.